6 volt. Godt. Så tager vi vores ensretter. Så sætter vi den ind. Det er den her. Ja. Så sætter vi den ind. Det er ikke skarpt. Nej, hvor mange volt får den? 3. Ja, der bliver sendt 6 ud, men halvdelen bliver taget fra her. Så den får kun 3. Og det kan vi se. Jeg skal bruge en ledning med. Har I en ledning med? Så sætter vi den til herovre. Den er lige fri. Og nu kan I se, at den står her og lyser med YA. Ja. Så er det YA, vi skal bruge. Så sætter vi den her i YA. Det kan I godt se, at der står YA der. Ja. Nogle gange så står den der pæl her i midten. Men hvad er det, I skal måle? AC eller DC? DC. AC. Hvad skal vi måle? Hvad sender vi ud? AC. AC. Så skal vi også måle AC. Skål den over for AC. Nu kan I godt se, man kan ikke se noget med. Så tager man den her over og drejer den ned. Og så kan man dreje lidt på tiden herovre, som det er. Nu kan I se et billede, der står fint. Så kan man lige rykke den op, så det passer med x-aksen. Og I kan se, vi mangler bunden. Kan I se det? Den her nede, den mangler. Det er fordi, den bliver skåret af her. Nå. Hvis jeg nu lige omgår den, så se, så får jeg hele bølgen igen. Sætter den ind igen, så mangler bunden. Så kan jeg vælge, hvis det er fordi den her vender sådan her, så skal jeg bunden af. Hvis jeg vender den op, Nå, så skal du toppen. så skal jeg toppen af. Okay. Skide godt.